Der valses, bukkes og loddes, når kobbersmeden Martin kræger lamper og postkasser på gammeldags manér. Et håndværk, som kun få efterhånden mestrer. Hun kører der, Martin? Det kører meget godt. Ja. Og hvad bliver det der? Det bliver baronerne? Det er noget brevklap til baronen, ja. Brevklapperne? Ja. Og du når at blive klar med dem, så vi kan få dem ud af døren? Det skal vi nok nå. Åh, det er smukt. Hos Kobberkompagniet i Kalundborg arbejder Martin med sin mester Max som de eneste på værkstedet. Jamen, jeg er blevet kobbersmed, fordi jeg synes, det var et spændende fag. Det var noget andet end alt muligt andet. Der er mange specielle fag, men kobbersmedfaget er mere specielt end alle andre. Kobberet i sig selv er jo specielt, fordi det kan formes som ingen andre metaller. Du kan lave runde former, du kan buge det i alle former og varianter. Hvis du varmer det op, så kan du drive det til ekstrem. Lige nu er jeg i gang med at lave en postkasse. Det er underdelen til en baronpostkasse, jeg laver. Det er selve kabinettet, og der hvor lågen bliver monteret i postkassen. Og ja, det er altså en del af processen. Vi laver reparationsopgaver af gamle ting og sager. Vi laver renoverer gruekedler. Vi har også lavet andre spøjse ting og sager. Store ure, udendørs ure. Og så laver vi lamper. Når du starter med at se på kobber, så er det jo flot og blankt. Skinnende rødt. Med tiden går det hen og bliver mørkt, mere brunt, bliver sort. Og så til sidst så går det hen og bliver helt grønt. Altså, det er nærmest et liv i kobberet, så man får noget spil i det. Jeg er da lidt stolt af at være en af de sidste, og der ikke rigtig er nogen andre, som gør, hvad jeg gør. At det er anderledes, end hvad man kan se alle mulige andre steder. At det er gammelt fag. Det er jo noget, man har lavet i flere hundrede år, og som vi stadigvæk kan lave. Der er ikke så mange andre, der gør det. Det er specielt. Det er ja, man bliver lidt stolt af det. Traditionen. Og det var så den postkasse. Nu vil jeg gerne give jobstafetten videre til en jern- og metalsliber, så jeg kan få lidt at vide om, hvilke udfordringer de står overfor.